Vi sidder her med forårens cheftræner Carsten Aargaard i optakten til forårens kamp på lørdag mod Låsby. Carsten, lige her først, hvad er Låsby for et mandskab? Låsby er jo et godt mandskab, og ja, det fandt vi også bestemt ud af den første kamp, hvor man må sige, vi blev måske ikke overrasket over deres måde at spille på, men de er jo kyniske, og de straffede os på de fejl, vi lavede. Så et mandskab, som kender deres besøgstid, og det er jo vigtigt. Ja. Hvordan vil du sådan lige mene, man skal slå Låsby? Hvad skal man spille på der? Jamen, der er ingen tvivl om, at man i hvert fald skal tør være mere bevægelig. Altså mere løb uden bold, og så skal man tør spille bolden, slippe bolden langt tidligere og meget mere hurtigt. Man er nødt til at tvinge spillerne en smule mere ud og løbe, fordi at får de bare lov til at stå i deres områder, jamen så lukker de spillet ned, og så har man ikke rigtig nogen muligheder. Så man er nødt til at få dem lidt ud at løbe, og få dem til at bevæge sig lidt ud af de zoner, som de er vant til at befinde sig i. Ja, hvad er sådan, hvis vi sådan skal nævne lidt mere om deres styrker og svagheder, hvad er det så? Jamen altså, et eller andet sted, så synes jeg spillemæssigt, altså der synes jeg ikke, de er stærke nok som CS3-mandskab, men styrkesiden, det er, at de kender deres besøgstid, de ved ikke ofte sagt, hvad de har, de kender begrænsningerne, og det gør jo også, at deres stødbolde, dem har de fokus på, de ved, så snart de får et frispark, et hjørnespark, jamen så skal de være 100% klar, eller deres indkast, for den sags skyld også. Dem udnytter til fulde, og især omkring de der standardsituationer, der er de bare skarpe, og det fik vi i hvert fald også lov til at mærke i den første kamp. Hvad har I sådan lært af den første kamp? Jamen, jeg tror, vi har lært et eller andet sted at være endnu mere kyniske i forhold til, at første kamp spiller vi ikke specielt godt, men man kommer alligevel foran 1-0, og føler, vi har sådan forholdsvis styr på kampen. Selvfølgelig er der ingen tvivl om, at de kommer langt bedre med i anden halvleg, og så kommer de der situationer, så placerer vi os selv lidt dumt, fordi at vi begynder at stoppe med at tage løbende, og så bliver det noget med, at vi laver et frispark forkert sted på banen, vi begynder at give for mange dueller væk, og så får de jo hjørne og spark, en masse indkast og frispark dumme steder på banen, i hvert fald i forhold til hvor vi gerne vil have, det skal foregå henad, og det straffer de. Som sagt, ret kynisk. Hvad kan du nu være, du lidt sådan lidt at sløre for det taktiske oplæg for jeres side? Jamen, jeg kan løfte så meget, at det kommer nok til at minde meget om spillemæssigt det, vi leverede i HA-kampen. Det er nogenlunde de samme principper, vi vil operere ud fra. Sådan mere detaljeret vil jeg ikke gå ind i det, men man blot konstaterer, at jeg synes, at kampen viste, at vi er på rette vej, også rent spillemæssigt, og folk er der, hvor de skal være nu, endelig, kan man sige. Så jeg tror, kan vi bare holde det niveau for den kamp, så er jeg ikke i tvivl om, at Låsby får et hårdt på forhåndsdagen. Ja, det var et godt professionelt svar. Et bud på resultatet, Carsten, og nogle eventuelle måltråd? Jamen, jeg tror faktisk, vi får hul på byen. Jeg tror også, at kampen bliver afgjort relativt tidligt. Jeg tror, at vi ret tidligt i anden halvleg lukker kampen, og at vi ret sikkert afgør kampen 4-1. 4-1 og første målscore, men jeg har sådan en lille idé, tanke om, at Henrik Leborg, han på et tidspunkt, så skal han nok være der. Og det tror jeg sgu, det bliver bedre der. Ja. Og så lige her til sidst, ved jeg, om du har noget, du vil sige sådan til folk, hvor de skal komme på forhåndsstadion på lørdag? Der er ingen tvivl om, at nu går vi ind i kan man sige, de sidste fire vigtige kampe her, den sidste fase af den her C3-pulje, som er blevet noget mere spændende, end vi måske kunne have ønsket os. Vi har ikke spillemæssigt været der, hvor vi skulle være, men synes, at nu begynder der at tegne sig et billede af, at vi er på rette vej. Der er der ingen tvivl om, at tilskuerne, de udgør en stor del af det, og på hjemmebanen, der skal Låsby simpelthen mærke, at der er 11 spillere inde på banen, og så er der en helt lang side, der er fyldt op med tilskuere, som bærer os resten af vejen. Så der er ingen grund til, at vejret bliver godt. Fantastisk fodboldvejr. Jeg ved, at Per Larsen, han har tændt op i vinden. Der er alle tiders mulighed for at få en rigtig fed oplevelse på lørdag, så
Jeg synes bare, folk de skulle pakke barnevognen sammen, tage bilen, tage hunden, gå en tur forbi forhåndsdagen. Det bliver det hele værd. Det lyder til at blive en rigtig spændende lørdag, Carsten. Ja. Vi ses på lørdag til den meget vigtige kamp. Det var det. Tak.